Nej. Bruger du de sociale medier, og hvilke bruger du? Ja, jeg bruger Facebook, Snapchat. Sådan det. Jeg har nogle andre, men bruger jeg ikke så meget. Sådan, du har ikke Ask, sådan. Jo, men det bruger jeg ikke Nok så så hvorfor bruger du de sociale medier? sådan lidt, fordi alle de andre gør det. For at komme tæt på de andre. For at holde kontakten? Ja. Ja, okay. Hvor tit bruger du det om dagen, sådan timer? Det er et farligt spørgsmål. Ja. 3 timer, tror jeg. Er det højst eller mindst? Mindst. Mindst, okay. Hvad tror du er højst? 5. Okay. Hvad bruger du det sådan til? Lektier. Upload billeder, sådan noget i den stil. Ja. Mm. Det er Facebook. Sådan, ja. Synes du bruger det for meget, måske endda for lidt? Altså nogle gange så bruger jeg det lidt for meget. Ja. Jeg må ikke få så meget tid med min familie og sådan noget, fordi jeg bruger Facebook. Hvad synes dine forældre om det? Jeg tror ikke, de synes noget til, fordi de bruger selv det. Så. For det er lige så meget som dig. Nej, det gør det nok ikke. Ja. Har det nogensinde haft en sådan negativ effekt for dig at være på de sociale medier? Altså har det nogensinde gjort dig ked af at være på det? Altså nej, men jeg har set sådan andre blive drillet derinde. Ja. Jeg har aldrig selv sådan. Okay, fair. Ikke sådan rigtigt. Har det bragt dig tættere på nogen? For eksempel kæreste, venner, familie? Ja. Altså skrive med nogen på min familie, jeg ikke kender. Ja. Så lidt. Nogen kender jeg faktisk kæreste? Det er ikke nogen piger, du kommer tættere på? ikke. Ja, måske nu. Måske nu? Ja. Har du mistet venner på grund af de sociale medier? Nej. Nej, okay. Så du snakker ikke trash om dine venner? Nej. Og de Jeg snakker trash til dem. Ja. Men jeg mister dem ikke.